Jamen, det går ud på at hjælpe folk jo med at komme i form og med at tabe sig, og nogle har måske et ønske om at blive større og blive flere muskler og sådan noget. Så, det går så også ud på receptionsarbejde, rengøring af baderum og sådan noget. Altså det er desværre ikke kun fysisk, men fitnessinstruktør. Hvorfor var det gerne? Jamen, det var fordi jeg arbejdede på fabrik førhen, og så gik jeg hen og fik meget ondt i ryggen i løbet af de år, jeg var der. Så begyndte jeg at træne, og det hjalp så også på mine rygproblemer, og så fik jeg simpelthen smag på den her træning der. Så jeg tænkte, det var det, jeg skulle i gang med. Ved du mange forskellige mennesker, hvordan har du det med det, hvordan påvirker det dig? Jeg møder utrolig mange forskellige mennesker hver dag, men jeg synes, det er fantastisk. Og jeg synes, det er super fedt, at vores sted ikke er større end det er, så man har den her tætte kontakt til dem. Hvor forskellige er det her? Jamen, de er jo meget forskellige. Altså, nogle dage er det bare ren receptionsarbejde og lige programlægning, og andre dage så kører man med fuld smæk på og kører flere hold og har flere programlægninger og masser at se til. Så en helt normal dag, jamen så har jeg et hold eller to, og så har jeg gerne 2-3 programlægninger også. Altså, så er det en rigtig god dag. Så det er der, hvor der sker noget. Hvor mange timer arbejder du? 37. Så det er helt fuldstændig? Det er fuldtid, ja. Det er det. Men det er jo også forskelligt. Du kan jo sagtens være fitnessinstruktør og personlig træner, og så være lidt selvstændig, hvor du så bare er ude i forskellige centre. Og bliver lejet ind til personlig træner og sådan noget. Gør du det? Nej, jeg er her fast. Ja. Jamen, fordomme, ikke rigtig andet end at sådan lidt ældre mennesker, min mormor og sådan noget for eksempel, de tvivler lidt på, om der er der egentlig fremtid i det her og sådan noget, ikke også den uddannelse, vi tager der. Jeg synes egentlig ikke, jeg har mødt sådan de store fordomme. Altså folk ved jo godt, at det er ved at være indvalgt til fitness, ikke også, og det er fremtiden, så... Ja. Det er lidt det der med, at det har vi også været til om det her, det er et job, som man kan leve af. Okay. Og hvad er det sjoveste eller bedste ved dit arbejde? Det er alle de forskellige mennesker, jeg får lov til at møde, og alle de forskellige mennesker, man får lov til at hjælpe. Og det allerbedste, det er, når man for eksempel har været inde og køre et hold spinning eller et eller andet, og folk klapper bagefter, og det har været en god team, og man får noget god feedback og sådan noget, så man får så meget igen, når man bare ser, at folk de er udkørte, og de er glade, og det har været en fed team og sådan noget, det giver rigtig meget igen. Og hvad er så det værste af negativt, der var noget? Altså jeg synes, jeg kan ikke se noget negativt ved mit arbejde. Jeg elsker min uddannelse, jeg elsker det, jeg laver, så, men det kedeligste måske, det er det der receptionsarbejde, de der timer, man har der, hvor der ikke er så meget rengøring og sådan noget måske. Man kan bare lave noget fitness hele tiden. Så. Hvad kræver det her job selv? Jamen altså fysisk kræver det jo, at man selv er rimelig godt med, ikke også? Det kræver også, at man har fulgt godt med i sit studie. Det kræver, at man har styr på, hvad folk kan holde til og sådan noget, også fordi der er mange udfordringer. Jeg lægger nogle programmer, folk kan have skader alle mulige steder, som man skal sørge for, at man ikke gør værre. Og sådan nogle ting, så der er nogle udfordringer i at have med mennesker at gøre, uden at skade dem mere, men gøre det bedre for dem og sådan noget. Altså, man kan jo godt tænke, at det bare var noget, hvor man skulle være i form som gammel. Altså, man fik have sindssygt gode gennemsnit, hvor man går ud i skole og alt muligt. Nok ikke lige til at starte med, men jeg vil også sige, nu er jeg selv 26 og er først gået i gang med uddannelsen der sidste år, ikke også? Og jeg gik ikke ud med de højeste karakterer i folkeskolen, og jeg kan da også godt mærke, at den er hård. Altså, der er meget anatomi og fysiologi og sådan noget i, der er meget med kroppen og med hjertet og hele systemet indeni og sådan noget, så det kræver altså lidt, det er absolut ikke kun fysisk at have muskler og sådan noget der. Så det kræver også fagligt? Det kræver rigtig meget fagligt, det gør det. Har du et ønske om noget, som du forbedrer dit arbejdsforhold eller selve den her forretning? Altså, med tiden kunne jeg jo godt tænke mig at være et større sted. Med lidt med udfordring. Det har været et super fint sted at starte det her. Det er et rigtig godt sted at bygge op, sådan, fordi man er så tæt med kunderne og sådan noget, ikke? Også, at man kan få lov til at lave lidt om på tingene og være lidt mere med, end man kan sådan i store centre og sådan noget. Så. Men med tiden det var jeg da godt ind og køre nogle hold med nogle flere mennesker. Hvordan er dine ansættelsesforhold?
Jamen, det er super fint. Jeg er jo kæreste med min chef, så det er... Er det sådan, nu kom her, var det fordi, at han havde det, og sådan Ja, det er så faktisk sket lige dengang jeg startede, så mine ansættelsesforhold har altid været gode. Det tror jeg også, det er for alle mine kollegaer her. Jeg må da arbejde her. Jamen altså, selvfølgelig er der altid, der kan der sagtens være lidt gnidninger sådan lige imellem og sådan noget, men generelt så kender vi hinanden privat nu også alle sammen og sådan noget, så vi har det rigtig godt. Er der perioder, hvor man er sjovere og mere krævende end andre, og hvad er årsagen til det? Ja, altså som sagt, så er det jo sjovere, når der sker meget her, ikke også? Men det kan også godt være krævende, og jeg skal hele tiden lave nye, hver gang jeg har et hold, skal jeg jo lave et program til det, ikke også? Og man skal hele tiden være forberedt på at lave nogle nye ting, så folk bliver udfordret på nye måder, så man ikke bare kommer med det samme hele tiden, ikke også? Så der er noget arbejde ved siden af også, når man kommer hjem, man skal forberede nogle ting. Ja, men kan du så også godt mærke forskel på, for eksempel når det lige har været jul, altså er der masser af folk, der lige melder sig ind, eller før? Ja, men vi har jo altid, lige nu her, den her måned her, der har vi jo rigtig mange, der melder sig ud, eller skal sættes i bureau, fordi nu er det sommer, og nu vil folk gerne være ude og træne og sådan noget, så de kommer bare, det havler lige ned den her måned her med bureausætninger og udmeldelser og sådan noget. Okay. Og så lige inden jul der, så kommer det lidt igen, og lige efter jul, nytårsforsættende i januar, der vælter det ind igen, så man kender sådan tiderne i løbet af året, man ved lige, hvornår folk kommer og hvornår de går.